Skal vi prøve at lave den? Ja. Smider vi lige lidt mel ovenpå. Det er lidt nemmere. Så er det undersiden, der kommer ned her. Så vender vi den lige om. Bum. Og så alt det der gas, det vil vi jo gerne have i kanten lige på den her slags pizza i hvert fald. Så vi kører 3 fingre hele vejen igennem pizzaen og ud langs kanten. Så har vi ligesom markeret kanten. Kører vi bare lidt mere mel på. Der kan ikke rigtig komme for meget af det her på, det er sgu også lidt nemmere nogle gange. Kører vi ned. Prøv lige det yderste af fingrene først. Op mod kanten. Træk en lille smule ud her. Lige så stille her bare. Så de her store bobler, der kommer her, så trækker man bare lige den vej fra. Så sker der nemlig ikke noget på kanten. Jo, så bliver den ikke stor og sort, men der sker ikke noget træls. I stedet for at presse den ned, så klipper man luften ud af den. Så kan man lige tage en 3-4 fingre her. Op på hånden. Bryder vi lige noget af alt det her mel væk. Drysser en lille smule her. Så kan man tage den helt op i kanten, hvis man er til det. Bum. Nemt bare.